I den vestlige del af verden stiger antallet af børn og unge, der lider af overvægt nu så kraftigt, at der tales om en fedmeepidemi. Cirka 1,3 millioner danskere lider af overvægt, og blandt børn og unge er hver femte i dag overvægtig. Overvægt er langt fra kun et fysisk problem. Det er også et stort tabu for den enkelte overvægtige. Hvor denne gruppe af børn og unge ofte mødes af voldsomme fordomme og en larmende tavshed om deres overvægt. I dette program møder vi 2 overvægtige unge, der lever et både aktivt og sundt liv. Alligevel må de altid leve med tanken, hvad nu, hvis jeg aldrig bliver tynd? Rico Rasmussen er 14 år og går i 8. klasse. Han er en meget udadvendt og aktiv dreng og bruger meget tid sammen med sine venner. Rico har som mange andre børn og unge i Danmark altid været overvægtig. Ja, han har altid været lidt for meget. Det gør jeg også nu, selvom jeg nok ikke så godt kan se det på mig længere. Line Bådsmann er 15 år og går i 9. klasse. Hun er en aktiv pige, der bruger fritiden på flere forskellige slags sport og hygge med veninderne. Line har ligesom Rico altid vejet for meget. Her har vi så Line og hendes far. Igennem hele livet har både Rico og Line oplevet en massiv tavshed fra omgivelserne om deres overvægt. En tavshed, der i høj grad har påvirket dem begge. Der har aldrig været nogen, der snakker med mig om det, om at jeg har været overvægtig. Når man går rundt ind i byen, kan man da godt tænke nogle gange, at jeg skulle nok lige have blevet hjemme, fordi det er da ikke så fedt, når alle folk, hvis man føler, at de kigger på en. 2 gange om ugen arbejder Rico i svømmeklubben. Her er han hjælpetræner på de yngste børns svømmehold. Han er rigtig glad for sit arbejde og nyder at være i vandet med børnene og tager aktivt del i undervisningen. Alligevel er der noget, som ikke er helt nemt for ham. Noget, som han forsøger at skjule. Jeg er tit nede under vandet i samme højde med børnene. Så kan man for det meste kun lige se mit ansigt. Ofte kommer Rico 10 minutter før de andre for at svømme lidt alene i den tomme hal. Her føler han, at han kan være sig selv. Men når børnene dukker op, er det rart for Rico at trække en træner-t-shirt over hovedet og gemme overvægten. Mit problem er, at jeg tænker tit, at folk går og tænker, at jeg er alt for stor. Hey, vi er færdige. Kan I komme op? Jeg synes, det kunne være rigtig rart, hvis jeg ikke tænkte på det hele tiden. Også fordi, at det er jo ikke fedt at have den tanke i hovedet. Line bruger meget tid på fysisk træning i håndboldhallen, og hun har i de sidste 3 år også roet kajak. Det, der er godt ved at ro kajak, det er, at man får en masse smuk natur at se. Man får gode fælles ture og god vennekreds. Ja, flot. Du er bedre til det der sidelandsroning, end jeg er. Men din teknik er også blevet rigtig fin ned ad vandet, synes jeg. Så du får strakt dine arme og får skubbet fra. Det er rigtig godt. Jeg dyrker ikke motion, fordi jeg skal være en tynd pind. Jeg dyrker motion, fordi jeg rigtig, rigtig godt kan lide det. Men selvom Line dyrker meget motion, er hun stadig overvægtig. Det er jo ikke, fordi jeg har spist fast food hver dag i al min levetid. Jeg er jo bare bygget sådan. Men det er lige før, man får solbriller på, man bliver helt blind. Jeg overvejer at tage solbriller på. Line har nu valgt at gøre op med de mange fordomme og den tavshed, hun oplever i sin hverdag. Og hun har besluttet, at hun vil skrive en opgave om det. Den handler om min overvægt, og hvordan jeg har det, når jeg er overvægtig. Og så skal jeg fremlægge den for min klasse. Og det er meget spændt. Line starter arbejdet med opgaven med at undersøge mere om fordommene og tavsheden omkring unge, der lider af overvægt. Mange lettere overvægtige udsættes for voldsomme fordomme om deres vægt, selvom der ikke er nogen sundhedsmæssige argumenter for, at de skulle være usunde. Jeg tror, det er farligt
for børn, der vejer for meget at snakke om det, fordi at man skal være så perfekt her i dag. Selv specielt teenagebørn, de skal se så godt ud og være perfekte, og der skal ingen fejl være. Og derfor er det måske rigtig, der er det farligt at snakke om. Det er først nu, vi filmer. Kom så, intro. Nej, tak. Og han vinder! Det var så... Rico er på vej i biografen med sin storebror Niklas. Også mellem brødrene er overvægt et tabu. Du er jo lidt tyndere end mig, så nogle gange har jeg sådan bekymret mig lidt over, hvad du sagde til det. Jeg har også selv været der engang, så jeg ved jo godt, hvordan det er. Og når folk vender sig om, når man er en tur på McDonald's sammen med drengene, det er ikke altid sjovt, men sådan er det bare. Der er sgu nogen i verden, de er lidt større end de andre. og jeg kan også godt se, at på familien, både bedstefar og mormor og far og mor, de er også lidt overvægtige. Det var lidt underligt at snakke med Niklas. Det gør vi jo ikke normalt. Så det er jo sådan lidt et tabu, der blev brudt der. Men jeg føler, at jeg har fået en bedre tro på at kan snakke med andre om det. Hej. Hej. Hvad kan jeg hjælpe jer med? Vi vil gerne ind og se Tintin. Ja. Hvad skal du have? Jeg tror, jeg skal have sådan en pose her. De er altid gode. Efter samtalen med sin bror laver Rico en aftale med 2 venner fra klassen. De skal lave en projektopgave sammen i skolen, og med den vil Rico konfrontere klassen med sin overvægt. Han har besluttet, at nu skal klassen vide mere om, hvad han gemmer bag smilet. Line er gået en tur med sin mor for at snakke om opgaven. Hun håber, at hendes mor kan forstå, hvorfor hun har valgt at skrive om så svært og personligt et emne. Jeg tror også, de der fordomme, de bliver mindre værd, hvis man siger dem højt, fordi jeg har lyst til at sige det højt i klassen. Konfrontere dem med de fordomme, der kan være. Det synes jeg simpelthen, det er en rigtig, rigtig god idé. Og jeg synes, du er modig. Jeg synes, du er rigtig modig. Jeg synes, det er rigtig godt. Jeg er rigtig, rigtig stolt af dig. At du tør at sige det. Det kunne jeg godt tænke mig at have gjort. Ja. Jeg er i din alder. Ja. Så det blev rigtig vigtigt for mig at fortælle dem, hvem jeg er, fordi de har jo egentlig bare gået og troet, de har kendt mig, men så har de kun kendt mig halvt. Projektugen i 8. klasse er begyndt. Rico er i gruppe med sine 2 gode venner, Morten og Tobias. Sammen skal de i den næste uge arbejde med et tema om unge og overvægt. Vi har om, hvad folk tænker om en. Hvad for nogle fordomme de har om tykke mennesker. Hvorfor får vi sådan nogle fordomme om dem? Det er sådan set det, vores emne der. Jeg tror heller ikke, at vi kan få sådan en rigtig forklaring på det. Jeg vil gerne sige til mine klassekammerater, at jeg vil gerne accepteres som den, jeg er. Og håber sådan, at jeg kan komme ud med det. Så har jeg ikke den byrde på mig længere. Så ved de også, hvordan jeg føler og har det. Okay, 40% er overvægtige, og 13% er svært overvægtige. Det er sådan cirka halvdelen af Danmark. De 100.000 af de svært overvægtige har ofte fysiske og psykiske og sociale komplikationer og lever et belastet liv. Man føler lidt, at man er alene sådan om at være for stor inde i klassen der, at man tænker bare, at de kan bare spise uden at tage på. Og så ser man så på en selv, at der skal du næsten ikke røre noget, for så bliver du større end dem. Hallo, er det jer mod os? Jeg skal gå med den der tanke med, at jeg skal passe på med, hvad jeg spiser. Det tror jeg skal resten af livet. Line er for alvor gået i gang med sin opgave. Hun er startet med at læse om kendisser, der er overvægtige.
Når jeg ser på Adele, så... Altså, hun er jo ikke sådan tynd, hvis man kan sige det sådan. Men hun synger jo pissegodt. Jeg ved ikke, om det er lettere at være kendt og overvægtig, fordi der har de jo bare opdaget deres talent, og så er de blevet kendte den vej. Og så er det jo bare lige meget, om de er overvægtige eller ej. Jeg tror, en af de stærkeste fordomme, det er, at det er de overvægtiges egen skyld. Og jeg har jo stødt på internettet, at der er 240.000 børn og unge, der er overvægtige i dag. Det kan jo ikke være deres egen skyld alle sammen. Rico og hans gruppe er draget på fordomsjagt. Turen er gået ind til Silkeborg, hvor de blandt andet har lavet en interviewaftale med ejeren af en modebutik. Jeg har lavet sådan en ønskeliste inde på deres hjemmeside. Der er lige brugt 16.000 kroner. Så dig? Ja. Jeg kan lide det hele. Hvis der nu er, der kommer en alt for stor en ind, hvor I ikke har noget tøj, der passer til ham, er det hårdt at skulle sige det til ham? Der kommer så selvfølgelig samtidig en, som er lidt godt i stand. Og så må vi jo så sige til ham, at enten så kan vi skaffe, eller gerne prøve på at skaffe hjem, hvis vi skal op i en stor størrelse i bukser eller trøje. Eller så må vi så henvise til der, hvor de måske har de størrelser, som de har. Det kan vi helt klart bruge til noget. Så må vi se, om en sundhedsplejerske også kan kigge sammen ud af det. Gruppens næste stop er i Sundhedshuset, hvor de har en aftale med den sundhedsplejerske, som Rico selv tidligere har talt med. Hej. Vores projekt det handler om fordomme om tykke børn. Eller tykke unge. Overvægtige unge. Man kan jo godt leve et sundt liv, selvom man er overvægtig. Og det at være overvægtig, der er jo også forskellige grader af at være overvægtig. Om det er lidt eller meget. Ja. Hjemme på skolen igen skyper drengene med Naima Kirkefeldt, som blandt andet arbejder med teenagere, der lider af overvægt. Mange af de overvægtige, jeg kommer i kontakt med, de snakker meget om, at det er følelsen af at være forkert og ikke accepteret, og hele identitetsdannelsen er meget i fokus i teenageårene. Og det bliver mange gange genstand for, hvem vil jeg gerne være, eller gider jeg være sådan, eller... Ja. Så har vi tænkt os at gå ind og aflevere nogle spørgsmål til 7. klasse. Line er på café med veninderne Karina og Katrine. De er spændte på at høre, hvordan det går med Lines opgave. Fyr da. Så næste stjerne. Mange tak. Den øverste lange er meget varm. Ja, okay. Jeg er spændt. Jeg er meget nervøs. Men så kommer jeg ligesom frem og siger, at hey, jeg er overvægtig. Det er sådan lidt, hvis de ikke vidste det, så er det sådan lidt, wow. Men Line, tror du ikke allerede, de måske allerede ved det, eller har fornemmelse? Jo, men... Jeg tror også, at hvis du stiller dig op og siger, at hey, jeg er overvægtig, altså det ved jeg godt, men altså, du har et godt liv, tror jeg folk vil sige, altså. Uanset hvordan man ser ud, så er det sådan blevet, at her i verden, der dømmer vi hinanden på udseendet. Så synes jeg lige der, man skal tænke videre og gå hen og lære personen bedre at kende. Fordi det kunne jo være, at det er en rigtig sød person. Man kan vel også godt være lykkelig ved at være tyk. Man kan jo stadigvæk godt have et godt liv. Ja, præcis. Jeg tror, det første, jeg vil stille mig op og sige i klassen, det er det der med, det er ok, vi snakker om det en gang imellem. Altså, det er ok, vi snakker om at være overvægtig. Altså, det er jo ikke sjovt at blive konfronteret med det, men man skal have det at vide. Det bliver man nødt til. Og det træls, den der tavshed, der er om det. Men lige netop dette er svært for Line. Det er lettere sagt end gjort at få tavsheden ned på papiret. Hun overvejer nu, hvem hun kan søge hjælp hos. Så skal vi lige finde vores PowerPoint. Ja, den der. Nej, også den der.
Tager du bare den der? Ja. Okay. Kan lave den her morgen? Det kommer an på, hvor overvægtig de er. Single person er normalt bare 20. Hvad er du i gang med, Tobias? Vi er i gang med layout. Line har problemer med sin opgave. Hun føler ikke, hun kan komme ud med det, hun allerhelst vil sige. Derfor har hun bedt sin kajaktræner Rikke om hjælp. Det vil sige, at du har taget udgangspunkt i nogle kendte, overvægtige kvinder. Mhm. Ja. Og så strander du der. Ja. Men hvorfor er det, du ikke kan komme videre med det? Er det fordi, at du kun tænker på det, der er uden for dig selv? Ja. Ja. Er det svært at trække det ind? Ja. Ja. Hvorfor er det det? Altså, det er jo fordi, altså, det er ikke noget, man sådan snakker om. Det er et tabu, tænker du? Ja. Er det et tabu for dig, eller er det et tabu for andre? Det er vel for alle andre og mig. Ja. Men hvad tænkte du sådan om mig, da jeg sådan begyndte til kajak? Min første tanke, det var, hvor synes jeg bare, at det er fedt, at selvom den pige er overvægtig, så kommer hun alligevel og gerne vil være fysisk aktiv. Ja. Der er jo mange, der tør ikke at gå ind i et fællesskab. Fordi de er overvægtige. Så det er også derfor, det er så vigtigt, at man ligesom tør vise, hvem man er, og hvad man gerne vil, og hvad man godt kan lide. Jamen, så viser man personlighed. Ja, så kommer man langt. Fordi så finder man måske nogle rigtig gode venner, som man vil omgås hele tiden. Og det er også vigtigt. Det er vigtigt. Og hvad gør fællesskabet for dig? Altså, det giver mig jo mere selvværd. Altså, så jeg tør noget mere. Så det gør dig stærkere at være sammen med andre? Ja. Ja. Tror du kan bruge det til noget? Ja. Det tror jeg. Rico har inviteret sin gruppe hjem til sig selv for at arbejde videre med opgaven. Deres fremlæggelse skal nu gøres færdig. Er det ikke underligt, at vi sidder og snakker om overvægtige og sådan noget, når du selv ved, at du er lidt overvægtig og sådan? På en måde der er det da nok lidt underligt, men altså, jeg vil gerne have, at det skal ud til klassekammeraterne. Jeg havde det jo monsters træls, hvis vi nu ikke var venner, og I bare snakkede om, at hvis jeg nu gik forbi jer en dag, sådan, så kunne I godt finde på at sige til hinanden, ej, Rico, han er bare tyk og træls sådan. Så. Jeg tænker på det der med, at du siger, at du synes, at du skal bruge tavsheden om det. Er det ikke rart nok, at bare folk ikke snakker om det? Altså, så er der jo ikke noget sådan der hvis du bøvl med, hvis man kan sige det på den måde. Ja, fordi du har jo svært ved det sådan, jeg kan snakke om det sådan. Hvorfor er det så gerne, du vil snakke om det sådan? Jeg føler nogle gange, at de godt kunne tænke nogle onde tanker, eller bare tænke om mig. Og så føler jeg ikke altid, det er sjovt, at de bare sådan og tænker om mig. Så vil jeg hellere have, at de kommer hen og siger det til mig, i stedet for at de bare tænker det. Ja. Altså overvægtige børn kan jo stadig, eller unge, kan jo stadig bare have det rigtig fedt. Line har inviteret Katrine hjem for at øve fremlæggelsen igennem en sidste gang. Hvad der kører lige nu? Det var lige hils. Nå, hyggeligt. Altså, det var let at skrive om de overvægtige kendte, fordi at det handlede ikke om en selv. Men jeg kunne ligesom ikke få mere kød på den der med de kendte. Det er derfor, jeg synes, det var ret svært at skulle skrive den om til min helt egen historie. Det må jo også være ret så grænseoverskridende at sige til folk, og så selv acceptere, eller det har du allerede gjort, men sige til folk, at de skal acceptere, at du er overvægtig, og at du også selv siger, at du ved, at du er overvægtig. Er det ikke lidt grænseoverskridende? Det er ekstremt grænseoverskridende. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Nej. Det er virkelig været sådan noget med, tror jeg, har gået i flere måneder og sagt, okay, det her ord skal jeg bare kunne sige. Når du nu har brugt så mange kræfter og tid på det, og virkelig sat dig ind i en, glæder du sig ikke til det også?
til. Jeg glæder mig til at se deres reaktioner. Ja, jeg tror da i hvert fald på, at du får dem til at tænke anderledes. Prøv at se, om du kan nyde det lidt. Det kan godt virke lidt farligt, fordi man tænker rigtig, rigtig meget på, hvad der sker efter man har fremlagt, og hvad der kan ske. Og bliver man nu mobbet? Bliver man nu udstødt fra klassen? I Rikos 8. klasse er gruppen godt i gang med at fremlægge. Vi har lavet en statistik inde i 7. klasse, hvor vi var inde i 7. klassen og spørger om, hvad de synes om overvægtige. Ud af de 62 elever, der er der 11, som tænker negative tanker om dem. Og så er der 21 af de 62 elever, som tænker på dem og siger, at dem kunne jeg kunne godt tænke mig at hjælpe dem på en eller anden måde. Og så er der 30 ud af de 62, der er bare ligeglade. Bare tænker, at der er ikke forskel der. Og så tænkte jeg, at jeg lige skal sige en lille ting her til sidst om, hvordan jeg har haft det. Og jeg ved, at der er mange fordomme om tykke. At det kan være, at det er fordi, at de bare sidder indenfor og spiller computer og ikke dyrker nok motion og bare spiser fast food. Men det er ikke sådan, alle er. Altså, jeg prøver jo så godt, jeg kan. Og jeg har haft en lille snak her med Niklas for noget tid siden om, at jeg skal lige tænke over min vægt, fordi at den er stadig lidt. At jeg sådan gemmer den. Jeg prøver at gemme den sådan, at gemmer det sådan med trøjerne, sådan at river lidt ud i den nogle gange. Og sådan, jeg prøver at gemme min vægt så meget, som jeg nu overhovedet kan. Alligevel så tænker jeg, at I nogle gange kunne finde på at tænke noget skidt om mig. Altså, at I tænker, at jeg vejer lidt for meget, og ham gider vi ikke være sammen med, fordi han er bare for tyk. Og så, hvis I har nogle spørgsmål eller et eller andet, så skal I ikke bare gå og putte jer med det. Så synes jeg, at I skal komme hen og sige det til mig, hvis I har et eller andet. Så det vil jeg gerne lige have ud, så I forstår, hvordan jeg har det. Havde I kunne være tænkt om at stille dig op i klassen og sige alt det her? Har det været svært? Jo, det har da været meget svært her sådan at skulle stå heroppe. Men altså, så er jeg glad for, at Morten og Tobias de gider at stille sig sammen med mig, fordi det har ikke været helt nemt at skulle skrive det her ned og så sige det til jer. Jeg tænker bestemt, at jeg har rykket på deres fordomme. Jeg tror, at de tænker sig en ekstra omgang, i hvert fald, hvis de ser en, der er lidt overvægtig. Det er mandag morgen, og det er blevet Lines tur til at fremlægge sin præsentation for de 43 elever på 9. årgang. Line har været meget spændt hele morgenen. Nu er det alvor. Så Line, så er det din tur til at fremlægge, og det glæder vi os rigtig meget til. Held og lykke, Line. Jeg har valgt at kalde min PowerPoint for linedanser, det er nok ikke, fordi det forventes, at man er rimelig tynd og smidig og har god balance og sådan noget for at blive linedanser. Og jeg er overvægtig. Det vidste I ikke, eller hvad? Tror jeg ikke, jeg ved det. Men jeg ved det faktisk. Og derfor der er det træls, at der er tavshed omkring det. Fordi det er helt ok, at vi snakker om det en gang imellem. Og ved I, hvorfor det er ok, at vi snakker om det? Det er fordi, jeg ikke er den eneste. Der er mange andre end mig. Hvorfor er jeg så overvægtig? Måske ligger det til min familie. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det handler om i livet. At finde det, man er god til. Og man har brug for at være i fællesskaber. Så man kan blive anerkendt for den, man er. Så man kan anerkende sig selv og få respekt for sig selv. Min helt private drøm, det er jo selvfølgelig at vågne en morgen og være tynd. Det er vel alle overvægtiges drøm. Måske blive linedanser. Eller prinsesse. Okay. Altså min helt realistiske drøm er da lige akkurat ligesom jeres. Et godt liv og et super job. Det vil I vel alle sammen gerne have. Det vil jeg da også. Hvad nu, hvis jeg aldrig bliver tynd? Så er det helt ok.
For jeg har fundet ud af, hvordan mit liv skal leves. Det skal det. Med masser af sport og rigtig gode venner som jer. Jeg var enormt overrasket over deres reaktion. Jeg troede ikke, de ville tage det så positivt. Der er helt mange, der har været. Der er begyndt at græde. Frederikke, hun var vist fuldstændig. Det var virkelig sådan. Fra nu af tror jeg, du kan gøre alt. Ja. Den mest overvældende reaktion, jeg fik, det var, da hun kom hen til mig og sagde, nu kan du kraftedeme alt. Nu kan du alt. Og så blev jeg sådan lidt, yes, det kan jeg da bare. Jeg håber i min nærmeste fremtid, at når jeg skal på efterskole, som jeg skal her om et års tid, at folk der vil acceptere mig som den jeg er, og jeg kan få nogle nye venner, og jeg bare kan leve livet ud der, og så bare nyde det dejlige år, som jeg glæder mig helt vildt til, og få nogle masse nye gode venner. Selvom du er lidt tykkere end nogle af dine venner der, så kan du sagtens gå rundt og være glad. Altså, hvis du nu er glad, bare for den person, du er, så vil det da være et godt liv, man har. Jeg er ikke ret god til det her. Det er godt, Katrina. Det er så fantastisk ud, Esther. Hey, hvad? Sig hurra, Line. Yes! Jeg føler på en måde, at jeg kom tættere på min klasse ved at fortælle dem, hvordan jeg har haft det. Jeg føler, at jeg har fået et tættere forhold til dem. Jeg føler, at jeg kan ligesom folde mig ud i klassen. Jeg kan være vild i min klasse. Jeg er jo bare Line. Jeg er ikke hende den tykke pige Line. Jeg er bare Line.